Silicium er et grundstof. Det grundstof, der er allermest af på jorden, lige ud over ilt. Hud, hår og negle er der silicium i. Planter bruger det i deres planteblade. Havdyr bruger det i deres skeletter. Så på den måde så finder vi ligesom silicium overalt på jordens overflade, i liv og i ikke-liv. Siden omkring 70'erne er man begyndt at udvinde silicium i sin rene form. Og det bruger vi i mikrochips blandt andet og i solceller. Geologer refererer til vores tid som silicium-tidsalder, fordi det faktisk er det materiale, der kendetegner vores tid og teknologi. Pointen med det her projekt fra vores side er jo at finde ud af, om den her affaldsfraktion fra siliciumproduktionen kan finde nogle veje ind i byggematerialer. Når man har noget, der er meget af, og man producerer endnu mere af det, og man kan se, at det er en stigende vækst inden for brugen af det her materiale, så er det interessant at kigge på. Det, der er det svære, det er jo at udvikle et produkt, som har en reel positiv påvirkning på miljøet. Og der er spændvidden i de ting, vi har undersøgt, været fra mursten og fliser til beton, cementerstatning. Den første undersøgelse, vi har lavet med materialet, var at se, om det kunne bruges som keramik, fordi at der er enormt meget silicium i ler og i stentøj. Dertil har jeg også undersøgt produktet i en anden retning, som er en keramikglasur. Og der har det været et meget forskelligartet udtryk, og måske en glasur, jeg ikke har fået fuld kontrol over, men som får en ret speciel sådan egenskab, hvor den ligner olie i en vandpyt. Så har vi så også brugt afledninger af affaldsproduktet som erstatning for det grus eller de sten, man normalt bruger i terrasso. Det helt fine i støbningen, som næsten cementagtig støbning, og så de helt faste forkromede stenpartikler i det, er sindssygt flotte. Så den lille flise fortæller næsten hele rejsen af produktet. Og det, der har været rigtig interessant i det her projekt, som vi har kigget på, det er jo, at man tager noget fra en helt anden industri, bringer det gennem kunsten og processerne over til en byggeindustri. Og det er meget nyt, og jeg synes, at det er det, som det her projekt, kan man sige, er et meget, meget godt bevis på, at selv noget, som er så højteknologisk, kan pludselig konverteres til noget, som er meget håndgribeligt i en byggebranche, som egentlig ikke er særlig avanceret på materialeniveau.